far vil gerne skifte køn, fordi han føler sig som en kvinde. Det kan man da ikke bare selv bestemme. Skat, glem dine støvler. Hej. Hvorfor fik du så overhovedet børn? Kom igen, skat. Kom så. Emma. Gå nu med dig. Skat. Jeg hader dig. Kan du ikke bare acceptere hende, som hun er? Lover du, at du vil blive ved med at være min far? Ja, det lover jeg.